Jeg sidder her sammen med Imran Rashid. Jeg sidder her i min røde sofa med en, der har de grønne bukser på, og det er Iben Søjden. Jeg har fået besøg i min røde sofa af Maj My Humaydan. Ja, jeg har besøg i min røde sofa af Maj My, og så må du selv sige dit efternavn. Og så har jeg brugt den sprunga i fryser. Ja, det tager vi igen, for du er ikke bruttet. Det er kvindernes sidste indsats.